Hvad så altså, vi kan sætte video på Just Nørde, Jørgen. Jeg har Esben med. Og vi har en ny med, der hedder Rune. Han er lige der. Han er gerne med at skifte. Vi skal lave, vi prøver at lave noget nyt med fodbold. Vi laver straffespark, vi skal meget mod Esben. 20 mål. 20 forsøg. 20 mål, ja. Altså, vi skal ikke score 20 mål. Vi har 20 forsøg. Bare hold øje. Så vi har 20 forsøg, og så den der scorer flest mål, har vundet. Og vi er sponsoreret af Booster. Det skal jeg sige, ellers vi er savstrik. Her, Esben. Yes, og Booster. Men det er typisk okay. Ja. Jamen det er fint, ikke? Der kan vi stå ud på. Okay, klar. Han starter. Sten, saks, papir. Ej. Igen. Sten, saks, papir. Hvad fanden? Sten, saks, papir. Godt, jeg har. Ej. Skud nummer et. Husk dit skud i. Gør det, Jess. Ja.
5. Kom væk, Eksen. Jo. Skal vi bold? Det er godt. Det gør det, Eksen. 16. runde. 4 runder tilbage. Nej, det var en lort. Nej. Vi har 5 forsøg. Hvis du kan score på 3 gange af de 5 forsøg, ja. Nej, ja, så har du vundet. 3 forsøg. Du har 5 forsøg. Du skal score 3 på 3 af dem. Okay. Hvis du gør det, så har du vundet. Åh, oh, shit. Ja. 3. Okay. Han får det. Vi gør det spændende. Han skyder 5 gange, så er det kun af ham. Og så hvis han scorer 3 gange, har han vundet. Ja. 5. Ja. 10. 20. Okay. Nej, Eriksen. Jeg får 5, ikke? 5, ja. Og du skal score 3 gange. Okay, 3 gange. Det er altså. Du vil stadigvæk forsøge, Eriksen. Prøv bare at gøre det for videoens skyld 2 gange. 2 gange nu? Ja, 2 gange nu. Bare for videoens skyld. Det får du en armer på. Du får en armer. En gang har du vundet. Okay. Ja, er det videre? Okay. Ja, godt. Nej, sæt alt. Ej, jeg håber det. Ja. Ja. Tak fordi I ser med. Håber, vi kommer igen. Hvis I kan lide like den her video så mange gange som I kan.
og ses vi i næste video. Hej.